første video, som er i min, så der hedder bare alt muligt dyrt. Og der har vi fået nogle kommentarer, der hedder, fucking retard, kæft, du er fandme god til at danse min, bare ikke lige på den her video. Og en masse andre ting. Jeg forstår, det har Og jeg tror, det er nogle af mine store venner. Okay. Og så har jeg faktisk fundet ud af, der er en, der synes godt om, og 4, der ikke synes godt om. Is there a road in the morning? Og jeg tror, det er mig, der synes godt om. Is it you? Nej, det var Mathis Ramtin endnu. Som er en af mine andre brugere. Altså, der må komme styr der, manden. Og fuck den unge, jeg retarderede og mongolæben. Ja. Jeg synes ellers, det gik super. Skub. Men i hvert fald, så synes vi, det var sjovt at lave den. Eller jeg synes, det var sjovt at lægge den på YouTube. Ja, for det er jo mig, der skaber. Prøv at se, han ligner en kanin. Jeg var i Blåvand i ferien, og der havde vi det faktisk rigtig sjovt. Så trak jeg i sådan en automat, der trak jeg sådan en gebis, man kunne tage ved. Og så trak jeg også en bold, hvor der stod Italien. Har du gebis? Nå, vi siger mange tak, og husk nu at se vores sekvens lige her bagefter. You make me wanna say, oh my God. We gotta fight.